er medlem af Socialdemokraterne. Er det ligesom folk, der er medlem af Folkekirken, taler deres kirkeskat, ja vel, men hverken beder eller sidder på bænke. Der er så meget falskhed, så meget der er løgn. Hvor længe skal det blive ved, før vi åbner vores øjne? Spindoktorer, embedsmænd styrer vores land. Giv os ægtheden tilbage igen, og ikke kun ligegyldigheder til den hule tand. Men jeg siger, når Korydon er medlem af Socialdemokraterne, svarer det til et medlem af Folkekirken, der aldrig beder til Herren og en søn, men i stedet kronrager sig og tilbeder Satan. Der er så meget falskhed, så meget der er løgn. Hvor længe skal det blive ved, før vi åbner vores øjne? Spindoktorer, embedsmænd styrer vores land. Giv os ægtheden tilbage igen, og ikke kun ligegyldigheder til den hule tand. Hvad skal vi med lykke, når vi har hele Thorning? Et alternativ kræver vel noget anderledes. Jeg vil, han er mand, og hun en kvinde, men ellers er alt andet det samme. Der er så meget falskhed, så meget der er løgn. Hvor længe skal det blive ved, før vi åbner vores øjne? Spindoktorer, embedsmænd styrer vores land. Giv os ægtheden tilbage igen, og ikke kun ligegyldigheder til den hule tand. Giv os nogle politikere, der tør stå ved hvem de er. De er røde, eller blå, eller gule. Når bare de er, hvad I siger de er, så folk kan handle og stemme korrekt. Der er så meget falskhed, så meget der er løgn. Hvor længe skal det blive ved, før vi åbner vores øjne? Spindoktorer, embedsmænd styrer vores land. Giv os ægtheden tilbage igen, og ikke kun ligegyldigheder til den hule tand. Men der er så meget falskhed, så meget der er løgn. Hvor længe skal det blive ved, før vi åbner vores øjne? Spindoktorer, embedsmænd styrer vores land. Giv os ægtheden tilbage igen, og ikke kun ligegyldigheder til den hule tand.